Hvad, Henning? Jeg hører, du har nogle problemer. Hvor mange genstande drikker du om dagen? Det er jo temmelig mange. 767. Jamen Henning, jeg vil gerne stille spørgsmål. Der er jo mange derude, der gerne vil vide, hvad synes du selv om din røv? Den er ikke så rent, som den burde være. Det er simpelthen fordi, de har ikke den tid til rådighed, som de burde have. Hvor mange børn har du? Uendelig mange. Men kan du sige det med sikkerhed? Er det noget, du ved? 3,14. Hvordan siger et futtog? Så Ja, okay. det bliver ved uendeligt. Kan du finde din kones bagdel? Jamen, det er jo det samme som med universet. Kan du finde enden på universet? Henning, vi kan ikke lide dig mere. Hej Niels, jeg vil gerne interviewe dig. Jeg vil starte med at stille spørgsmål. Hvad plejer du at få det meste af din dag til at gå med? Formere sig. Hvordan vil verden have det med dig som leder? Så vil de uddø som race. Hvad skete der under dit sidste samleje? Jeg løb lige rundt derude i tøj på og svingede en stor ølle der. Hej Birgit, hvem er din mand egentlig? Det er Tintin. Han er der fra Belgien. Det er da vist rigtigt. Ja, Hvad er det, der gør Bibluben lækker? det er hans hår. Okay. Hvad hedder din ene søn? Den hedder Terry. Hvad hedder din anden søn? Han hedder Haddock. Du er vist lidt af en Tintin-freak. Ja, det tror jeg da nok, der er. Hvad kalder du din mands penis? Raketten for eksempel. Det er sådan en stor... Ja, det er den, man kan købe den. Det er ret flot. Så man kan simpelthen købe din mands penis? Er det ikke lidt mærkeligt? Det tror jeg, du har ret i. Tak for din tid. Farvel.